Lad os lege en leg sammen. Her er 12 kort. Nu vil jeg gerne have, at du vælger en spar eller en hjerter. Du sætter fingeren på en spar eller en hjerter. Hvis du for eksempel har valgt 7'eren, så skal du nu flytte din finger 7 kort frem med uret. Hvis du vælger en 4, så er det 4 kort, du skal tælle frem. Godt. Du har valgt et kort, og nu starter fingeren. Du tæller det antal, der står på kortet frem. Og nu står du på et nyt kort. Der står også et tal på. Så rykker du en gang til med uret det nummer, der står på det nye kort. Så er du på et tredje kort. Og nu er det slutkortet. Det er så det kort, jeg skal gætte, hvad er. Det bliver spændende. Trylle, rylle, rolleri.